Det kan blive dig, de ringer til næste gang og lover guld og grønne skove, hvis du investerer. Hvem det er, der ringer, man kalder dem sidegadevekselærer. Jeg har tab på 71-72.000. Dollaren er steget helt vildt over for D-marken de sidste 2 dage. Vi laver kassen på den. Det er helt vildt. Det er kun tumper og svindlere eller uheldige kombinationer af begge dele, der kommer med den slags udsagn på de finansielle markeder. Rapportens skjulte kamera er i en sidegade i det indre København på vej ind i vekselerfirmaet Bernstein & Company. Firmaets speciale er optioner, det vil sige papirer, hvor firmaets kunder spekulerer i fremtiden, altså i fremtidens priser på valuta, værdipapirer, alle slags varer. Man skaffer kunderne ved at ringe rundt og tilbyde optioner, en ekspert siger. Jeg vil råde folk til at smække røret på. Jeg vil aldrig nogensinde råde noget menneske til at investere i optioner. Hvorfor ikke? Fordi det først og fremmest er en spekulation, det er et spil, og det er et spil, der er præget af, at man typisk taber penge. De ringer jo rundt til folk, til små virksomheder osv. Hvad burde de sige, hvis de var ærlige? De burde sige, hvis de var ærlige, hvad har afkastet været for de kunder, de havde sidste år. Sådan en statistik vil normalt altid vise enorme tab for gennemsnitskunden. Tilbage til skjult kamera hos sidegadevekselererne i Bernstein & Company. Manden her er direktør Flemming Reinholdt. Til pressen har han for nylig sagt om sit firma, at, citat, vi er nok de mest seriøse i Danmark i øjeblikket. Her er, hvad han siger til et introduktionsmøde for nye sælgere i vekselerfirmaet. Jeg vil hellere en kanon dygtig sælger, altså at der var, jeg ved ikke hvad, røde svampe nede på stranden på Mallorca. En eller anden tør brandmand, der tror, at han ved præcis, hvordan markedet skal bevæge sig, hvordan han ved. Det hætter ham sådan. Flemming Reinholdt lover de nye sælgere at hjælpe dem med at skaffe kunder, og også opskrifter på, hvordan man taler med kunderne og får dem til at købe. Det er henblik på at tjene nogle penge. Og så får vi sådan en dialog i gang. Der har vi selvfølgelig nogle hvad hedder sådan noget, manus eller skitser. Ja, altså vi fortæller, hvordan de skal angribe kunderne, og hvordan de skal, vi har mange muligheder, hvordan de kan gøre det. Lukkemanus hedder et af de manuskripter, som bliver nævnt på mødet. Det er en opskrift på, hvordan man lukker, altså får mulige kunder til at slå til. Sælgeren. Har du hørt, hvad der er sket med dollaren? Nej, siger kunden så. Det er helt vildt, siger sælgeren så ophidset og fortsætter med en opdigtet historie, der passer til lejligheden. Det man så gør, det er, at man får man laver en kreativ historie. Altså helt kunstigt? Helt kunstigt, ja. Helt kunstigt. Man går så ind i et rum, hvor der står en masse telefoner rundt om et bord, og hvor de har et stereoanlæg, og hvor de har et fjernsyn. Det er ligesom det hele, altså selve lukkemanualen bygger op på den måde, både hvad man skal sige, men der er også bygget en hel stilling op omkring det. Det vil sige, på båndoptageren der på anlægget, der spiller man baggrundsstøj for et eller andet børs for eksempel. Det er bag vinduet her af Bernstein & Company. I dette lokale laver de indstuderede lukninger, når man altså slår til og får en kunde endeligt på krogen. Det kaldes airstrike, luftangreb. På få måneder har Bernstein-selskabet skiftet navn, men hverken skiftet adresse eller telefonnummer. Tidligere på året hed selskabet Reliance, og fra de samme kontorer her lavede man også airstrikes. Et af dem blev optaget på bånd. Dollaren er steget helt vildt over for D-marken de sidste 2 dage. Den er gået igennem 145-niveauet, og nu i dag er den gået igennem 146. Den ligger på 146,4 i øjeblikket. Ja. Den har kurs mod 149, Ejlis. Aha. Vi laver kassen på den, og jeg mener kassen. Ja. Jeg mener pengene dobbelt op inden for 2 uger, knald, så er vi ude igen. Aha. Det er helt vildt. Renten i USA i øjeblikket, Ejlis, den er dobbelt så høj, som den er i Tyskland. Hvor vil du så sætte dine penge hen? Hvor får du flest for dine penge? Det gør du i USA jo.
kan jeg jo godt følge, ja. Det er jo helt vildt, mand. Ja. Der er lagt op til kæmpe store stigninger på den her. Mm-hmm. Det er fuldstændig vildt. Ja. Og så sidder Ejlif og scorer kassen, fordi han har investeret i dag. Mm-hmm. Og Ejlif, her er historien. Jeg har 7 kontrakter tilbage, og jeg kan ikke få flere. Aha. Jeg er blevet kimet ned af broker i New York og London. De står op på pinden af mig i øjeblikket og flår i mig. Jeg står nede i pinden, jeg ligner en flue i et kopglas vand. Jeg har 7 tilbage på 119.000 stykke, og jeg skal bare vide fra dig, Ejlif, hvor mange skal vi tage? Rapporten bad Michael Møller høre optagelsen af airstriken. Ja, hvad siger du til sådan en samtale? Ja, jeg vil sige, det er totalt ubrugeligt i enhver sammenhæng. Rent øregas uden nogen som helst forståelse for noget som helst. Altså, man kan kun begræde, at der er folk, der lader sig overbevise af noget så primitivt og tåbeligt. Jeg har taget på 71-72.000 inden for lige godt en måned. Skal en temmelig god indtjening til, for at kan blive ved med det. Er det din egen skyld, har du været fjols? Ja, jeg har været fjols, ja. Det er, jeg har bevæget mig ind på områder, som jeg ved for lidt om. Jeg har været med i EU, og det er de nok spillet på. Det var Bernstein & Company, der for 1,5 måneds tid siden ringede op til Uffe Weide og fik ham til at investere, blandt andet i optioner. Sidegadevekseleerne må ikke ringe direkte hjem til private, men de ringer til folk på deres arbejde eller til folk, der har en lille selvstændig virksomhed. Kørestolen her tilhører Uffe Weide. Han er sklerose og er så godt som lam i hele kroppen på nær venstre hånd, der kan bevæges lidt. Kommunen giver tilskud til Uffe Weide, så han kan give løn til de hjælpere, som han er helt afhængig af, og derfor er Uffe Weide teknisk set registreret som arbejdsgiver og som lille virksomhed. Det var på den måde, at Bernstein opdagede hans telefonnummer. I første omgang fik de ham til at investere 30.000 kroner. Og der havde man stillet dig i udsigt, at de 30.000 ville blive til mere. Det ville blive ganget op 7-10 gange. Det ville blive ganget op 7-10 gange, ja. Altså kunne I i teorien få 300.000 tilbage. Ja. Hvad sagde sælgeren eller kontaktpersonen om risikoen? Risikoen blev ikke omtalt. Kendte hun din situation? Ja, hun blev klar over, at jeg var bevægelseshæmmet. Mange af vores ansatte tjener en hulesmandspenge. Mere end I nogensinde kan forestille dem. Mere end de fleste direktører tjener på et år, tjener de på 2-3 måneder. Altså, det er nogle lønninger, der er helt heroppe. Men altså, det er ikke bare dans på rosen. Der er 2 sider med det andet, og det skal man kunne klare på tilbage. Så er man en rigtig dealer. Uffe Weide havde sparet nogen penge op, men han var også ivrig for at få flere. Han har brug for dem til udstyr og mindre rejser, der kan lette og forsøde hans tilværelse. Hvad kom du i alt op på at have investeret? 123.000. 123.000? Beløbet voksede fra de første 30.000, fordi den kvindelige dealer for Bernstein hele tiden ringede og pressede for at få flere penge for at sikre investeringen, som det hed. Uffe Weide optog den sidste samtale på bånd. Her ringer sælgeren Louise Berndt og vil have over 50.000 kroner ekstra. Det er bare det, jeg har simpelthen det beløb. Så må du skulle skaffe nogle penge eller noget. Jeg er fuldstændig glad, hvordan vi gør det. Det primære det er bare, at vi kommer ind og får åbnet op for den der position. Jeg tager ikke penge for mere simpelthen. Uffe, nu må vi holde op med det her. Ikke? Vi kan ikke bare rundt og have en ryggrad som en borgerfølge, specielt ikke, når det er så mange penge, vi snakker om. Jeg har ikke interesse i at komme ud til statement, så jeg heller ikke ud fra, at du har. Det vi bare skal nu, det er, at vi skal ind og hente den her, så vi holder skinnet på næsen. Ikke? Det ved jeg har ingen garanti, altså det spiller der jo ingen garantier i. Men du har mit ord for, at samtlige engagementerne, de er lukket ned inden næste 14 dage, og der har du tjekket dem igen. Jeg tror et godt stykke over det beløb. Hvad? Irriterende spørger en lov, du må 7-10 gange det der var indskudt. Det skal der nok også komme på kuglerne. Det har jeg ikke nogen tvivl om. Den skal bare lige stabiliseres, så vi tager en position i den ene retning. På nuværende tidspunkt, der er den altså også med 17 figurer. Så må jeg se, om man kan låne de penge. Okay.
Det er jo et pres. De udtryk, at det skal dækkes af og så videre, det er jo minimalt, hvad det siger mig. Du har hørt den samtale, der er mellem den kvindelige sælger, kan vi kalde hende, og Uffe Weide. Hvad siger du til samtalen? Jeg siger først og fremmest, at den stakkels mand har ikke forstået en pind af det hele, hvad der foregår. Det er heller ikke let for mig at forstå, hvad der foregår med den larm og alt muligt andet i baggrunden. Men jeg vil sige, man kan ikke være i god tro. Altså hvis man kender noget til finansielle markeder, og så foregøjle folk, at de blot ved at risikere 50.000 til, så er de sikre på at tjene deres penge hjem, så kan man ikke være i god tro, når man siger det. Og de der idéer om, at man tror, eller siger, at man føler sig meget sikker på, at man kan 7- og 10-doble folks formue, det er kun tumper og svindlere eller uheldige kombinationer af begge dele, der kommer med den slags udsagn på de finansielle markeder. Så hvis hun i øvrigt ikke er en tumpe og har beskæftiget sig et stykke tid med finansiering, hvad er det så, hun laver her? Så laver hun noget, som jeg ikke kan lide at karakterisere på grund af injurielovgivningen, men kun, jeg vil sige, det bør man ikke gøre. Rapporten ringede til Louise Berndt, den dealer, som i telefonen forsøgte at presse Uffe Weide. Kan du huske den kunde, der hedder Uffe Weide? Ja, nu har jeg ikke sagt ham foran mig, men jo. Du kan godt huske ham, ikke? Det er ham, der sidder i kørestol. Ja. Hvad har du at sige om den sag? Ikke noget, altså så frem i en yderligere udtale, så er det jo for fat i Berndsons advokat. Hvordan har du det personligt med den måde, du opførte dig på? Det er sådan set dagen udvedkommende skuttervalg. Hvad siger du? Undskyld? Det er sådan set dagen udvedkommende. Så frem i skulle ønske yderligere information om, så er det som sagt at kontakte Berndsons advokat. Men da rapporten kontaktede Bernsteins advokat, så gav det heller ikke noget resultat. Det er her dealerne sidder og arbejder til daglig i Bernstein Company, og det er herindefra, at chefen Flemming Reinholdt leder kontoret. Her er, hvad han siger om lønnen til de ansatte ved et introduktionsmøde. Så det er altså også noget, jeg skal spørge. Hver gang I handler beløb, så tjener I en provision. Hver gang I reinvesterer de samme penge, tjener I samme provision. Hver gang I får nye penge i hus, får I nogle salgspræmier. Det kan være 1.000 kroner, 3.000, det kan være allerede, der er salgspræmier næsten hver dag. Så har man været 1 million kroner, hver gang man får en ny million ind, så får man også penge for det. Og så nogle gange så siger vi, godt, den der laver sådan og sådan, at de får lige nogle, hvad er det der, BO, trådløse telefoner, får det. Godt, den der lukker for 1 million, frit har du hugt for rådetur. Kurslister fra børsen i USA. Her er det højeste tal, som en option blev handlet til på en bestemt dag, 16:20, som det er fremhævet her med håndskrift. Men når Bernstein Company sender regningen frem for en tilsvarende handel samme dag, ja, så er tallet ikke 16:20, men som der står her i midten, 21:55. Bernstein Company har med andre ord kunstigt forholdet tallet fra 16:20 til det, der nu står på regningen, nemlig 21:55. En prisforhøjelse på mindst 33%, som Bernstein scorer, og som det i dette tilfælde var Uffe Weide, der betalte. Han havde et samlet tab på godt 70.000 kroner i Bernstein Company på flere handler. Alene på 2 af handlerne var tabet 38.000 kroner. Rapportens oplysninger fra USA viser, at godt 17.000 ikke var et regulært tab på spekulationer, men var svindel med købs- og salgstal, som gik i Bernsteins lommer. Rapporten har kendskab til en anden sag, hvor Bernstein Company svindlede for over 15.000 kroner på samme måde. Ja, Dags, det er Jersild fra rapporten på DR1. Ja. Jeg vil gerne ind. 2 sekunder. Goddags. Jersild fra rapporten på DR1. Ja, goddag. Flemming Reinholdt til... Jeg vil gerne tale med dig. Det var Flemming Reinholdt, der lige kom ud, men vi vil altså ikke tale med os i første omgang. Jeg prøver lige at ringe på igen. Firmaet har slet ikke nogen kommentarer lige meget, hvad det er, vi gerne vil spørge om. Jeg vil sige, at vi ønsker at medvirke. Hvis der er noget, så må du ringe med telefonen. Altså, så er vores telefonnummer på. Er det Reinholdt? Ja, Dags, det er Jersild fra rapporten på DR1. Goddag. Goddag, goddag. Jeg har nogle spørgsmål, som drejer sig om ulovligheder, der bliver begået i jeres firma. Jeg synes, du skulle svare på dem. Ingen kommentar. Ingen kommentarer? Det er ulovligt, det I laver, ikke? Jeg bliver nødt til at få jer til. Jeg vil være med at svare på spørgsmålet.
Hej, goddag. I lige måde. Rapportens afsløringer fik i går Bernstein & Company til selv at trække sig ud af markedet. Finanstilsynet har brugt næsten et halvt år på at overveje, om Bernstein kunne godkendes efter nogle nye regler. 50 andre firmaer venter stadig på svar. 8 sager er afgjort. Der har vi her i tilsynet på et tidligere tidspunkt vurderet, at vi skulle sætte et givet mængde ressourcer ind til det. Vi må nok i dag konstatere, at det har været for lidt, og derfor har vi for nogle uger siden besluttet os for at sætte yderligere ressourcer ind på den her opgave. Fordi det gik for langsomt med at behandle det? Ja, det har vist sig at være en større opgave, end vi egentlig havde regnet med. Men det var langt fra få ressourcer og lang ventetid på afgørelser, som erhvervsminister Mimi Jakobsen lagde op til, da hun med brask og bram i marts i år annoncerede de nye regler. Hun sagde: "Jeg havde overskrifter i pressen om ældre damer, der er blevet snydt af en fønbølget sælger med blomstret slips. Ham vekseleren henne i sidegaden skal også have en tilladelse, og så skal han opføre sig ordentligt." Men Mimi Jakobsen sagde også, at når først et selskab var godkendt efter reglerne, så havde det Finanstilsynets blå stempel. Det første selskab, der fik Finanstilsynets blå stempel, var selskabet her, Midas. Annonceavisen Den Blå Avis var en stor kunde hos Midas, lige indtil man tabte næsten 1 million på kun en måned. Jeg synes, det er tyveri. Det er min holdning til det, indtil det modsatte er bevist. Du tror ikke på, at de rent faktisk har spekuleret for de penge? Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal tro, når jeg ikke må se en dokumentation for, hvad der rent faktisk er foregået. Så kan de faktisk bare have sendt pengene væk. Der ligger ikke nogen dokumentation for, hvor de penge har gjort. Det findes der afregningsnotaer på. De vil bare ikke vise dem. Sådan er det. Carsten Reh er mangemillionær og sur på Midas. Han kan ikke få sine egne papirer at se, siger han, og ikke nok med det. Midas lovede ham også, at han ikke kunne tabe så mange penge. De fortæller dig, og det tror jeg, de gør alle, eller meget gjorde de, at de har nogle stop-losses-mekanismer. Stop-tabet-mekanismer? Ja. Det vil sige, sker der noget i løbet af natten, når det ligger uden spekulation, så lukker den bare af og siger, at vi er ikke med længere, fordi nu er den pågældende investering, den har tabt 2% eksempelvis. Så skal den lukke. Det er det, de fortæller folk. Carsten Rehs tab var ikke et par procent, men hele 40, uden han blev orienteret undervejs. Det mener han er klart aftalebrud. Ja, det hed så, at de sov på telefonen om natten. Altså, det kunne aldrig gå galt. Vi har ikke lovet, at der ikke kunne opstå store tab, men vi har lovet, at vi selvfølgelig følger markedet og prøver at gøre det bedste, vi kan. Så vi kan aldrig nogensinde sidde og love, at man ikke kan tabe mange penge i det her. Vi kan ikke garantere, at man ikke kan tabe. Man kan godt garantere, at man ikke taber så mange penge, ikke? Nej, vi kan garantere, at man ikke taber mere end sit indskud, og det er også det, vi gør i papirmaterialet, ikke? Altså, har I hugget hans penge? Nej, det har vi i hvert fald ikke. Midas har afvist at udlevere Carsten Rehs handelsnotaer, fordi Carsten Reh sammen med andre investorer skød penge i en puljeordning. Og det er af hensyn til de andre investorer, at man ikke vil udlevere papirerne, siger Midas. Resultatet er, at Carsten Reh og andre investorer ikke kan få at vide, hvor mange af deres penge, der er tabt på dårlige investeringer, og hvor mange, der er gået til Midas selv. Rapporten har haft en mand ansat som sælger eller dealer hos Midas. Dealeren fik udleveret dette papir, da han skulle trænes til salgsarbejdet. En fuldstændig opskrift på, hvordan man kunstigt manipulerer med kunder med replikker tilrettelagt som rollespil. Selv det kendte helt vildt optræder 3 gange her i papiret, hvor situationen er, at man ringer og foregiver noget vigtigt foregår i London, New York, Chicago for at få kunder til at slå til. Hvad siger du til denne her? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set den. Du har ikke set den? Jeg har ikke set den. Det er en, der udleveres til folk, der bliver ansat hos jer? Nej, det er det ikke. Hvis man opfører, som der står her i manuskriptet, så er det ulovligt. Det bliver udleveret af den, der instruerer jeres nyansatte. Og vi har fået det, fordi vi har haft en mand inde som nyansat. Jeg vil sige, at det er sket uden min viden. Vi har fuldstændig klare regler for, hvordan folk skal opføre sig her.
som det ikke er fremgået endnu, men så vi blev de første godkendte af Finanstilsynet til at drive fondsmæglervirksomhed. Men så må jeg jo ikke udlevere det her. Nej, jeg siger, det er også yderst beklageligt. Hvis det er fundet sted, så er det sket uden min viden. Det er ikke måden, vi arbejder Synes du ikke, du skulle spørge ham om, hvorvidt han er udleveret? Hvorvidt han kan bekræfte eller afkræfte, at han er udleveret sådan et stykke papir? Det vil jeg meget gerne spørge. Godt. Så venter vi her. Du har talt med ham nu? Jeg har talt med ham nu. Og hvad siger han? Han siger, at han har gennemgået det her, og nu står han og siger, at jeg synes, du skal spørge. Ja. En mand, vi har haft inde, har fået det papir udleveret af dig. Ja. Og det, der står i det papir, er jo åbenbart ulovligt, hvis man farer frem på den måde, som det er beskrevet. Og det folk er blevet undervist i, det er, hvordan andre firmaer kører en kampagne for at få folk ind og investere hos dem. Og det er blevet sagt meget, meget, meget grundigt, at det er den måde, andre folk kører på. Og dem vil vi ikke se, men de skal vide det, når de snakker med kunder, om hvordan det er, at de blev kontaktet før af andre firmaer. Det har du sagt i forbindelse med udlevering af papiret? Ja. Rapporten har lavet skjulte lydoptagelser af Lasse Klingfelds gennemgang af papiret. De viser, at han advarer mod nogle ting i papiret, selvom han understreger, at de sælger mægtigt godt. Samtidig anbefaler han andre, for eksempel afsnittet, der hedder manipulation. En ting, man kan gøre, er, at man kan bruge det, der hedder ego. Manipulation, jeg har ikke råd til. Jamen, jeg har hørt, at mange taber penge, eller har tabt penge. Lasse Klingfeld anbefaler altså og læser visse passager direkte op fra det selv samme manuskript, som han ellers hævder, at han kun deler ud til skræk og advarsel. Men hvor kommer manuskriptet fra? Jo, her står Prokotech, et firma, som Lasse Klingfeld tidligere var ansat i. Men firmaet Prokotech blev lukket af Finanstilsynet, de fik nej til godkendelse. Midas fik ja, og her er manuskriptet i dag. Det her, det går ud på, at du viser et eksempel på helt nøjagtigt, hvordan man ikke gør det. Okay. Og som man gjorde i Prokotech? Som man ikke gjorde i Prokotech. Heller ikke der. Hvorfor blev man ikke godkendt der så? Det har ikke noget med den her sag at gøre. Det har ikke noget med det at gøre overhovedet. Og jeg kan sige til dig, at Prokotech fik ikke et nej på grund af det stykke papir der. Og mere har jeg ikke at sige til det, for den der diskussion går ikke længere. Okay? Jeg vil godt igen understrege, at uanset hvad der står på det papir, eller hvad der ikke står på det papir, så er det ikke den måde, vi arbejder på her. Efter besøget hos Midas fik rapporten kendskab til en opsigtsvækkende sag fra Midas. Her har en kunde godt 1 million til gode hos Midas, men se så her, 2 måneder efter er der kun lidt over 83.000 kroner tilbage. I løbet af de 2 måneder blev der foretaget over 200 handler, på en enkelt dag over 20 handler. For hver handel ryger der omkring 2.000 kroner i Midas' lomme i gebyrer. De tjener altså penge, selvom kunden taber. Man bruger kundens penge til at handle hele tiden. På engelsk hedder det churning. Vi handler for kunder. Hvorfor fanden skulle vi handle i vores egen interesse? Jeg sidder her med et stykke papir, jeg gerne vil læse op for dig. Det vil jeg da gerne høre. Vi har en erklæring, som er afgivet af en tidligere medarbejder. Vedkommende siger, mig bekendt har ingen kunder i Midas netto tjent penge. Kundernes penge ligger... Mig bekendt har ingen kunder i Midas netto tjent penge. Kundernes penge ligger aldrig stille i Midas, men handles ofte udelukkende med den hensigt at skabe kommissionsindtjening til Midas, også kaldet churning. Det er en gennemført skødesløs adfærd, som utvetydigt er for egen vindings skyld. Hvad siger du til det? Nå, men altså, jeg kan ikke sige andet end, at det passer ikke, vel? Det der, det er åbenlyst forkert, og jeg vil sige, at selvfølgelig er vi interesseret i, at kunderne handler, fordi det er det, vi lever af, ligesom hver anden virksomhed, som laver det her. Her er sagen med de mange handler. Kunden tabte altså ca. 1 million kroner, mens Midas tjente over 400.000 kroner på den affære, siger oplysninger til rapporten. Hvad ligner det, når der bliver handlet så mange gange på de enkelte dage? Det ligner, at, hvad skal vi sige, at de måske har skelet lidt vel meget til egne interesser, og ikke har haft kunden øverst i deres interesser.
Eller, hvis man nu vil være venlig, så ligner det blot galopperende storhedsvanvid, nemlig at de tror, at de kan gå på vandet. Nu tror jeg ikke, der er så mange mennesker, der er galopperende storhedsvanvid. Hvad synes du i dag, når du tænker tilbage på det hele? At det vil jeg ikke røre med en lille tang. I dag, hvis der var nogen, der ringede og sagde, så var det bare farvel, tak. Bernstein & Company havde midlertidig tilladelse til at være vekselerer, og de havde søgt om at blive rigtig godkendt efter de nye regler, få det blå stempel. Her er hvad ledelsen af firmaet sagde, før de blev konfronteret med rapportens afsløringer. Vi håber meget på, og tror meget på, at vi bliver godkendt. Vores revisor og vores advokat har uafhængigt af hinanden sagt, at der skulle ikke være nogen problemer overhovedet. Okay. Det er rart at have det der grønne stempel, eller blå, men det er også noget. Kort efter Bernstein blev konfronteret med rapportens afsløringer, valgte ledelsen i går at opgive at få godkendelse som vekselerfirma i Danmark. I den skjulte optagelse her taler man også om, hvad der vil ske, hvis Bernstein ikke kan få en godkendelse. Men selvfølgelig, hvis det der har det sker der virkelig, så bør vi ikke være nervøse over det, så har vi tænkt, at vi ikke går rykker. Altså, vi forbereder os selvfølgelig på det værste, ikke? Selvom jeg tror det. Der er tænkt over. Bernstein har også et selskab i Schweiz, som man igennem længere tid har overflyttet folk til, så kan forretningsaktiviteterne med kunderne i Danmark fortsætte som normalt, nu bare med telefon fra Schweiz. Ja, goddag. Rademarker fra Bernstein & Company. Ja, goddag. Schweiz. Hvordan er forbindelsen mellem Schweiz og Danmark? Det er 2 uafhængige juridiske enheder. 2 uafhængige juridiske enheder. Hvor længe har det eksisteret i Schweiz? Jeg kan intet oplyse dig om det schweiziske firma. Der er vandtætte skodder mellem det schweiziske og det københavnske. Er der det? Og det er for at beskytte vores kunder. Vil det sige, at det for eksempel ville være helt forkert, hvis det schweiziske firma udsender noget til kunderne i København? Nej, det vil det ikke. Det vil det ikke være. Hvor I består så de vandtætte skodder? Det består, at vi ikke oplyser noget som helst om det schweiziske. Jamen, altså... blandt andet til journalister og så videre. Igennem flere uger har rapporten ihærdigt forsøgt at få et interview med erhvervsminister Mimi Jakobsen, men ifølge ministeriet, så har det ikke været muligt for ministeren at stille op. Rapporten ville godt have spurgt ministeren, om hun selv synes, at hendes nye regler virker. Mimi Jakobsens forudsætning for, at sidegadevekseleren kunne få Finanstilsynets blå stempel, var, at så skal han opføre sig ordentligt. Mener ministeren så nu, at de godkendte sidegadevekselere gør det? Og hvad med, at det skulle være slut med folk, der er blevet snydt af en fønbølge sælger med blomstret slips? Synes Mimi Jakobsen, at der nu er blevet færre af dem? Det ville vi godt have spurgt ministeren om. Det er også lidt bizart, at så mange mennesker tror, at de kan tjene penge på noget, de ikke har forstand på. Altså almindelige mennesker? Ja, altså almindelige mennesker investerer 50.000 i noget, de ikke forstår. Der er ikke nogen af dem, der tror på, at de kan banke Brian Nielsen i boksning. Men utrolig mange af dem tror på, at de kan spekulere mod de skrabe drenge på markedet og tjene penge på det. Det er utroligt naivt. Hvad siger du til, at det er mennesker uden uddannelse, uden særlig indsigt, så man kan bedømme, der sidder og ringer til folk og forsøger at overbevise dem om, at det her er en investering eller en fornuftig ting at gøre? Jo, men det er jo logisk. I alle brancher, hvor du ikke kan bedømme kvaliteten, så lever du ikke af at være god. Du lever af at overbevise folk om, at du er god. Vi laver kassen på den. Og jeg mener kassen. Jeg mener pengene dobbelt op inden for 2 uger. Knald, så er vi ude igen. Det er helt vildt.